Så nu skal vi prøve at tvangskarbonere en IPA, som blev tørrhumlet de sidste par dage. Og har stået ude i nat og blevet kold, og nu hældt på kæk her. Den er fyldt op, så den passer næsten lige præcis med, at der lige er plads i toppen der. Så vi starter med at få den lukket, hvilket godt kan være lidt besværligt en gang imellem. Sådan der. Så tager vi og sætter CO2 på, og forhåbentlig for den. Og så får vi lige skruet op på 2 bar i tryk. Det er jo sikkert der. Så lægger vi den ned og hører hvordan det drøner ind i den. Sætter den lige til cirka 4 minutter. Sådan der, så kører vi der på 4 minutter. Og det gør vi så med, at vi ryster den, således at man kan høre CO2'en den stille og roligt bobler ind i. Det lyder sjovt, ikke far? Det gør det. Prøv at komme lidt tættere på, så man kan høre. Nu er øllet godt koldt, det er nok med omkring 5 grader. Så der skal ikke rystes så meget for at få CO2'en til at løbe ind. Og hvis den er lidt varmere, så skal der rystes lidt hårdere, lidt oftere. Det der er vigtigt, det er bare, at den ligesom har et fornuftigt flow af CO2. Ind i fadet i cirka 4 minutter ved de her 2 bar. Man kan være lidt urolig for, at 2 bar det måske er for højt. Og så er det virkelig at trykke på til 2 bar. Så kunne man måske give den 1,5 bar. Så give den 1 minut ekstra. Jeg er bare vant til at gøre det med 2 bar i cirka 4 minutter og fundet ud af, at det er så meget godt. Jeg ved godt, at man ikke er helt nøjagtig med det tryk, man så vil ende med at få. Men for mig der passer det her fint. Lige også 1,5 minut tilbage. Et minut igen, når det også skal rystes lidt mere. Og ligesom hører, hvis man holder op med at ryste, så går den i stå. Og så derfor er det vigtigt. Bliver det med at ryste den stille og roligt. Eller trille den stille og roligt. Så 30 sekunder tilbage.
10 sekunder. Og man kan selvfølgelig selv stille, om det skal være 4 minutter, eller om det skal være 4,5. Så. Og tiden er gået. Så vil vi lige køre af. Sådan der. Så har vi 2 bare. Så skal du muligvis bare have lov til at stå i et par dage, inden man så kan finde sin birkeovn frem, tage trykket af.